Vejen Kommunes biblioteker er ligesom resten af landets folkebiblioteker lukket ned på grund af covid-19. Vi har dog åbnet for en service, der hedder klik, afhent og aflevere, hvor det er muligt at få udleveret materialer i døren og aflevere i døren på alle vores 4 adresser i kommunen imellem kl. 12 til 16 på hverdag. Den måde, det sådan mere præcist foregår, er, at man går ind på vores hjemmeside. Hvis man ikke har mulighed for det, så kan man også ringe til os og bestille de materialer, man gerne vil have. Ligesom man normalt ville gøre, hvis man bestiller reserveringer hjem. Man vil herefter få en besked, når materialerne er klar til afhentning. Vi vil rigtig gerne have, at I skriver til os, det står også i mailen, når I har modtaget en besked om, at ting er kommet hjem til jer. Fordi så vil vi nemlig pakke og udlåne dem til jer, sådan at det er klar til hurtig udlevering, når I står nede ved os i døren. Grunden til, at vi rigtig, rigtig gerne vil det, er at sikre, at der ikke er mange af jer, der kommer til at stå i kø foran vores huse til udlevering, som vi oplever lige nu. Så I modtager en besked om, at en reservering er klar. Så vil vi rigtig gerne have en mail fra jer om, hvornår I kan komme og afhente imellem 12 til 16 på hverdag, hvornår I regner med, at det bliver. Og så skriver vi tilbage, når vi har pakket det hele, og det er klar til udlevering til jer. Når I kommer ned på jeres lokale bibliotek til udlevering, så vil vi gerne minde jer på, at I skal have mundbind på i udleveringsøjeblikket. Det har vi også selv, eller vi siger, og det er igen bare for at sikre, at vi alle sammen passer så godt på hinanden som muligt. Jeg håber, at I får lyst til at bruge os. Vi vil rigtig gerne benyttes, og vi udleverer rigtig mange bøger i disse dage, men vi vil gerne have nogle flere med.